Set fra et barns perspektiv kan verden føles overvældende. Alle er større end dig, alt er nyt, og intet er rigtig velkendt. Børn er stadig i gang med at lære at navigere i livet, og det gælder også forståelsen for penge. Allerede fra en tidlig alder suger hjernen information til sig. Den skaber forbindelser og danner fortællinger. Børn observerer og lytter. De opfanger de mindste signaler fra folk omkring dem, især fra deres forældre, om hvordan man bør tænke og føle omkring økonomi. Nu tænker du måske, jamen børn har jo ikke direkte noget med penge at gøre, så der er vel ingen grund til at tale om det, før de bliver ældre. Men sandheden er en anden. Allerede som 3-årige begynder børn at koble penge sammen med værdi. Det er her fundamentet til deres personlige pengehistorie begynder at tage form. Prøv at spørge dig selv. Hvilke dele af din egen pengehistorie er værd at give videre til dine børn? Hvilke budskaber tog du selv til dig fra dine forældre, bedsteforældre eller onkler og tanter? Og hvordan påvirker de tidlige minder den måde, du taler eller ikke taler om penge på i dag? Noget af det mest kraftfulde, du som forælder kan gøre for at hjælpe dit barn med at træffe bedre økonomiske valg i fremtiden, er at være åben om dine egne valg her og nu. Gennemsigtighed skaber tillid. Så hvordan sikrer vi, at vores børn udvikler et sundt forhold til penge? Og mindst lige så vigtigt, hvordan tager vi et opgør med de økonomiske tankemønstre, vi selv har arvet? Lad os se på, hvordan vores hjerner bearbejder økonomisk adfærd. Vi mennesker bliver født med hjerner, der langt fra er færdigudviklede. En stor del af vores udvikling sker først efter fødslen, ude i den virkelige verden. I den periode sorterer hjernen konstant i informationer, opbygger kategorier og skaber fortællinger. Blandt disse finder vi det, man kalder pengemanuskripter. Det er underbevidste overbevisninger, vi danner om penge, ofte baseret på vores tidligste oplevelser. Tænk på det som et bogstaveligt manuskript, en skuespiller følger. Når en bestemt økonomisk situation opstår, finder hjernen det velkendte manuskript frem, og vi reagerer instinktivt. Disse dybliggende overbevisninger kan få enorm betydning for vores økonomiske beslutninger senere i livet. Hvis du for eksempel er vokset op under fattige kår, kan penge være tæt forbundet med frygt eller mangel. Selv hvis du senere opnår økonomisk stabilitet, forsvinder angsten sjældent helt. Simpelthen fordi manuskriptet stadig kører i baggrunden. Der vil aldrig være nok. Omvendt kan de, der er vokset op i velstand, få den overbevisning, at penge kan løse ethvert problem. Men uden at have lært modstandskraft eller følelsesmæssig håndtering, kan de stå magtesløse, når penge ikke længere er nok til at fikse situationen. Børn suger de holdninger, den adfærd og den følelsesmæssige energi til sig, som deres omsorgspersoner udstråler omkring penge. Når alt dette sker i den tidlige barndom, hvilken betydning har det så for os som voksne? Ofte forbinder vi økonomisk stress med følelsesmæssig smerte, angst eller konflikter i familien. Så hvordan bryder vi cirklen? Hvordan hjælper vi vores børn med at opbygge stærkere og sundere pengevaner? Og måske endda begynde at hele det, der blev givet videre til os? For det første, start tidligt. Jo før du starter samtalen, jo bedre. Gør penge til et emne, I taler om ofte. Det skal være helt naturligt. Ikke et tabu. Men pas på med at overvælde dine børn med alle detaljer om jeres økonomi. Giv dem i stedet små, let fordøjelige indblik, der passer til deres alder. Alle de indtryk, vi samler om penge gennem opvæksten, bliver en del af vores personlige pengehistorie. Så overvej nøje, hvilken historie du ønsker, dit barn skal arve. Vælg de lektioner, der afspejler dine værdier, og som vil gavne dem fremover. Se det som en arv, du giver videre. I dag føles penge mere abstrakte end nogensinde. Det er bare tal på en skærm. Og jo mere abstrakt det bliver, jo mere mister vi forbindelsen til den reelle værdi, hvilket gør os mere tilbøjelige til at begå fejl. Find derfor måder at gøre penge håndgribelige for dine børn. For en 5-årig kan det handle om at vise dem mønter. Det her er en krone, det her er en 20'er. Lær dem at give byttepenge tilbage. Efterhånden som de bliver ældre, udvikler lektionerne sig. Når de får deres første fritidsjob, så lær dem at læse en lønseddel og hvordan man forhandler løn. Det er de her øjeblikke i hverdagen, der virkelig rykker noget. Og vær ikke bange for at vise sårbarhed. Du kan sagtens sige,
Lige nu er det en økonomisk svær tid, og det skal vi tale om. Måske skal vi skrive lidt om det, eller gå en tur, gøre noget, der hjælper os med at bearbejde det. Når du viser følelsesmæssig styrke side om side med økonomisk bevidsthed, lærer du dine børn at håndtere både deres penge og deres følelser. Og hvis du tror, at jeres gode økonomi betyder, at dine børn slet ikke behøver at høre om penge, så stop op en gang. Reflekter over de budskaber, der blev givet videre i din egen familie. Selv hvis du giver dit barn økonomisk tryghed, har de stadig enormt gavn af åbne og ærlige samtaler om penge. Faktisk er det måske det mest værdifulde, du overhovedet kan give dem. Jo mere du taler om det, jo mere naturligt bliver det. Du vil begynde at opdage de små hverdagsmuligheder for at dele ud af din viden og lære dem vigtige ting. Øjeblikke, hvor dine værdier og din økonomi går hånd i hånd. Det er de øjeblikke, der former et barns økonomiske fundament. Det er sådan, vi skaber et sundere og mere bevidst forhold til penge, både for dem og for os selv. Tak fordi du så med. Vi ses i den næste video.